Iros fortælling. Hvis det er til en romantisk skovtur, vil jeg foreslå en lavendelfarve. Nej, det er ikke til en romantisk skovtur, men det er til en særlig lejlighed. Måneblomsten kan bedst i delvis skygge. Hælde fra træet falder stille ned, som små bølgesvende flyver de med. Lille soldat og dreng marcherer hjem. Stolte soldaterdreng marcherer hjem. Jo! Bedst at indrømme sine fejl med det samme, og på den måde bevare værdigheden. Når jeg har fat i jer, unger, er vinduet ikke det eneste, der er knust. Men ikke denne gang. Løb! Du der! Giv mig dine penge! Hvad laver du dog? Jeg stjæler fra dig. Med den forestilling? Hvad? Hvad snakker du om? Bare giv mig din penge, gamling. I en dårlig position er du ude af balance og kan let blive væltet om kul. I en fast position er man en meget større trussel. Meget bedre. Men for at være helt ærlig, så ligner du ikke en røvertype. Jeg ved det. Jeg er bare forvirret. Tror du virkelig, at jeg kunne blive en god massør? Selvfølgelig. Det her er fantastisk. Der er aldrig nogen, der har troet på mig. Selvom det altid er bedst at tro på sig selv, kan lidt hjælp fra andre gøre stor lykke. Fødselsdagen, min søn. Hvis bare jeg kunne have hjulpet dig. Blæde fra træet baller stille ned, som små følgesvende flyver de med. Lille soldaterdreng marcherer hjem. Stolte soldater dreng marcherer hjem. Til ære for Marco.